Hej og glædelig 24. december. Ja. Dig. I hvert fald rigtig mange tak til jer, der har fulgt vores julekalender hele vejen, alle 24 afsnit, fordi vi inkluderer os der. Som en sidste ting til jer i denne december måned, så har vi et lille sammenklip af nogle ting. Vi har nogle highlights fra nogle vlogs, hvor vi siger dumme ting, og ja, hvad end vi lige kan finde. Men som den største overraskelse, så får I endelig, og det er noget, vi har bare sagt, jeg har lovet i noget tid. Ja. I får vores fraklip fra vores We May Splay-video. Hvis I ikke har set den, så jeg tror, det er nok stadig vores kanaltrailer. Gå lige ind og se den først. Fordi der havde vi nogle meget dejlige... Tak for at vise entusiasme. det er super, at du er interesseret i, hvad jeg siger. Men det eneste, jeg har sagt, det var, at jeg står og gabe. Jeg ved ikke, hvorfor jeg bare har overtaget styringen her. I hvert fald, vi fik lavet en hel masse virkelig underlige fraklip. Specielt, da vi blev suget ind i spillet. Oh my god. Det er lækkert. Jeg tror, vi kan begynde. Kan vi gøre det sådan igen? Nej. Jeg tror, det er rigeligt, at I ser det. Men i hvert fald, tak fordi I har fulgt os hele det her år. Hvor en længere tid, højst sandsynligt. Det har været virkelig, virkelig, virkelig godt år. Det har været fedt med NPF. Det har været fedt med ja, alle vores mærkelige serier, anmeldelser og det hele. Og det er ligesom jeres skyld, at vi overhovedet gider at fortsætte, fordi det har virkelig, virkelig været fedt. Mm. Det er, I gør det hele værd. Gør det hele værd at lave. Mærkelig sætning, men vi sætter pris på jer. Så virkelig en rigtig, rigtig glædelig jul til jer alle sammen. Vi håber virkelig, I nyder den 24. Får nogle gode gaver, hygger sig, bare har det godt med familien, får masse god mad. Jeg har allerede fået det meste af maden generelt. Sådan alt maden ja, i hele verden. Jeg har det meste, jeg har spist det meste. Faktisk alt maden. Afrikas mad har. Jeg har lige taget over i den boldgade. Tak, Jørgen. Men det er rigtigt. Thomas er julemanden. Yep, bare omvendt. Jeg spiser af jeres mad. Men i hvert fald, glædelig jul til alle sammen. Jeg tror, det er fordi, vi stalker den, fordi vi ikke vil vise det her fraklip. Ja, jeg tror det også. Nej, lige meget hvad. Ha' det rigtig, rigtig dejligt. Ha' en god dag. Jeg sidder i Tyskland i dag. Hvor sidder du? Jeg sidder i København et sted, tror jeg. En hell raps. Næh, jeg tror ikke, jeg sidder helt op. Men forskellige steder. Jeg ved ikke, hvor... Jan sidder sikkert i Esbjerg. Ja, alle mulige steder. Vi er over det hele. Det er også det, vi kommer fra. Hele Danmark. Mm-hmm. Og jeg har spist alt mad. Men i hvert fald, tak for at følge kanalen. Vi glæder os rigtig meget til at se jer næste år. Der kommer måske også nogle... Jeg lavede lige nogle meget mærkelige omkring. Jeg ved heller ikke, hvad det var. Jeg ignorerede det bare. Der kommer sikkert også nogle videoer mellem jul og nytår, men alligevel vil jeg gerne lige sige tak til det hele. Og Jan er her ikke, fordi han er faktisk ikke hjemme lige nu. Så vi ses alle sammen. Og her kommer nogle ting, som vi sikkert overhovedet ikke burde lægge på nettet. Men nu gør vi det for jeres skyld. Det her er en gave til jer fra os. Jeg håber ikke, min chef ser det her. Det gør han. Jeg sender den til ham. Og alle, du kender. Og specielt dine ekskærester. Bare så de tænker, huh. Godt, jeg kom med i morgen. Ja, præcis. Vi ses alle sammen. Hej, og glædelig jul. Vi siger bare til. Lyden optager. Og Jan, close up. Take two. Ja, Jan, close up, take two. Jan, close up. Yes, Jan, close up. Fordi der er begyndt at grine. Thomas, close up. Ja, det skulle jeg sige. Det er mig, close up nu. Herre Jørgen. Hvad sker der?
vi bliver hævet ind i spillet. Optagelsen af Jørgen close-up. Mærkeligt. Det er for mærkeligt. Jeg kan godt lide det der. Jeg vil ikke dø. Jeg vil ikke dø. Ikke endnu. Jeg er for ung. Vi skal til at sige farvel. Det var sat mig godt. Jeg vent. Shit. Hej. Kom så, er I klar? 3, 2, 1, nu! Men altså, du skal jo tænke på, at spille FIFA mod mig er jo en form for ekstrem sport. Man kan meget, meget nemt komme slemt til skade. Kan du ikke lige kort fortælle seerne derude, hvem du egentlig er, og hvad du sådan laver, når du ikke render rundt og til synlandet? Skil og chokolade. Det kan jeg sagtens. Hej alle sammen derude, jeg hedder Oscar, og til dagligt der laver jeg YouTube. Hallo, det er min, det her. Det er min. Det er min. Det var mig, der havde fået. Det er sgu da ikke din. Jo, jeg havde det. Det er sgu da min. Hvor, jeg har lige... Jeg har røget den sidst. Slup fra den. Og stod det der, wow, ligesom det Grim Fandango balanceret. Det var også, det var samme det der. Ah! Altså det, jeg havde aldrig set det at komme. P. A. Lupe. Ja, synes jeg. K. Er det Lurpak? Lurpak. Ja, og så S-H-A. K-U-R. Lurpak som kur. Lidt underfugt. Natalie ligger. Det var ikke sådan, det plejer. Nej. Du er forværdelig. Jeg ved. I love it. Do not if I should slap you. Jeg elsker, du er ikke slap. Hvordan, jeg kan ikke få vejret. Hvordan står det til herude? Min ben ryster. Ja, den har jeg hørt om. Tak om det her et år, halvt år. Altså, det er for meget nu. Det er sgu rigtigt. Det er vi skal gøre for, det er fedt. Vi har masker på. Det er ligesom i Ice White Shot. Bare mindre sexet. Ellers kommer sådan en Thomas Speak, der siger ham. Jeg vil gerne lige have en close-up instant replay af Jørgen, der siger det. Jeg har også en kæreste, som er ret god til kamera. Han kan også lige næste med. Han kan. Nej, Thomas. Jeg har gjort det, hvis det er. Nej, Thomas. Jeg har allerede været der. Nej. Vi kan godt lide. Jeg kan lide. Hvis det har været der, så kommer det igen nu. Han kan. Det kan jeg se. Tilflag, og vi har en ekstra derovre. Tilflag, at det går fuldstændig galt. Hvilket jeg håber, det gør. Jeg spiser ikke selv en, fordi at, det kan jeg simpelthen ikke. Og det gider jeg ikke, og det er mig, der står for livestream, så det bestemmer jeg. Hvordan er det at skrive til autografer? Det er stadig hyggeligt. Ja. Det er noget, jeg synes. Jamen, der er stadig nogle patter at skrive på. Der er ikke engang nogen manboobs. Nej, ikke engang nogen manboobs. Ingenting overhovedet. Uh-huh. Der er slet ikke så meget fisse i det her, som jeg troede, der ville være i Spilministeriet. Det er der overhovedet ikke. Der synes jeg måske, I har lovet mig lidt for meget. Oh, it's sweaty. Ja, det er fandme varmt. Oh, it's sweaty in here. My balls are like... Sweat? Melting. It's like an aquarium in my pants. Hej. Der er ikke noget galt i, at Jørgens kæreste er her. Nej. Vi vidste bare ikke. Vi vidste bare ikke. Vi er en overraskelse. Men det betyder så, at Natalie, hun er single.
Ej, seriøst, I hate your guts. Så lad være med at vælge lamperne på vejen. Prøv se. Prøv se, hvor mange der var. Prøv se, hvor mærkeligt det var af dem. Se, jeg stod med overgået til Søren Michael og Benjamin Jensen. Ja, og så skal vi starter med at vinke, og så skal vi have folk til at klappe. Er det ikke planen? Ja, jeg er klar for det. Og så vi vinker først. Vi vinker først. Og så klapper vi.